What's up, vloggen, og velkommen til den her video. In today's episode of Snemmer Nation, der har vi en garage i dag, fordi det er lang tid siden. Jeg er helt forpustet, fordi jeg har lige båret to kæmpe kasser hele vejen fra vores gårdsplads af, og så hele vejen ned til min garage her i den her storm, der nu engang er. De er dobbelt så høje som mig, og de er dobbelt så brede som mig. Så det var sgu, det var faktisk hårdt. Men nej, jeg har sgu fået kasser, to store kasser fra England af. Så det er today's episode, at vi unboxer kasser. Og så lader have en garage i dag, fordi vi skal lave på. Jeg er faktisk begge med Sylvia af broken. Prøv at se. Det var altså den ene kasse her, den har jeg godt nok åbnet. Det er den lille kasse. Og så der. Og ja, jeg har sgu fået hjulene på S14'eren. Hvad fanden siger I så? Prøv lige at se her. Det kan godt lide vlog her. Ej, det er hårdt, hva'? Fedt, men perfekt. Lige som jeg gerne vil have det. Ja, det er fandme sejt, synes jeg. Det kan altså et eller andet. Så har vi et helt lager af ligegyldige dele. Fordi, hvis I ikke allerede gættede det, så er der kraftedeme med kom kofanger og bodykits her. Det her, det er til S13'eren, kunne jeg forestille mig. Det ligner i hvert fald det til S13'eren. Så der i skulle der gerne være to sideskørter til S13'eren, og så forkofanger, bagkofanger og sideskørter til S14'eren. Så det bliver fandme godt, det her. Så har vi endelig lavet begge biler sådan lidt mere seje. Den her har et problem med en fitting, der sidder nede i bunden der af turbuen, som gør, at der er olie over det hele. Det er åbenbart et eller andet problem på de der dumme Silvia, har jeg fundet ud af. Så det er bare fedt. Men jeg tænker bare lige, at vi skal åbne den bags her. Jeg skal lige finde en kniv. Hvor er en kniv der? Så kan vi lige se, hvad der er inde i den her. Så vi åbner lige en bags. Og nu har jeg skåret, så what's in the box? Nå, endnu en box. Ej, det er faktisk lidt irriterende. Nu tror jeg lige, det vil være sådan sej. Oi! Og jeg tror lige, vi har fået klistermærker, men det er, ja. Der er mere glasfiber, og forhåbentlig er det ikke broken. Mere pap. Nu skal vi have det ud. Oj. Prøv lige at se her. Sideskirt. Jeg ved ikke til hvad for en bil, men det er sideskørter i hvert fald. Så det er... Der er flere sideskørter. Okay, jeg pakker lige derud, og så sikrer man lige, at der ikke er noget, der går i stykker, og der ikke er noget, der skal sendes retur. Og så opdaterer vi. Så jeg pakker lige det her ud, og lægger. Jeg har godt nok brug for plads herinde. Jeg skulle også måske bare skubbe den der tilbage. Nå, jeg pakker lige det her ud. Så, jeg har fået, det er altså hårdt. Det er jeg ikke built for det her, men prøv at se. Jeg har lige tjekket kanterne. Alle kanter ser virkelig fine ud. Helt vejen fra England af. Det tager en lille måneds tid, tror jeg. Eller sådan noget. Men hvor er det fedt. Ej, ja. Jeg tror, de store brede sideskørter der, det må næsten være til S14'eren. For den er noget længere derhenne. Så har vi en bagkofanger til S14, en forkofanger til S14. Så er det en sideskørter til S14, og en sideskørter til S14, så er det 13-13. Og 13-13. Så det bliver super fedt. Så skal vi lige finde ud af, om vi vil smide overfenders på den her og skære skærmene, som vi kommer til at gøre med den her. Der er det sådan, at når man køber overfenders til de biler her, så udskifter man hele forskærmen til glasfiber. Så den skal man ikke skære i. Men du skal jo selvfølgelig skære i bagskærmen, som jeg skal til at gøre ved den her. Det er ikke blevet gjort endnu, men det skal gøres. Så der kan I se lige der. Det skal skæres, så vi kan få hjulet op, så... Fældkanten skulle gerne ligge sådan der for skærmene, tror jeg. Det er i hvert fald det, vi aimer for. Så det er jo... Vi udlægger i hvert fald en S14'er. Så har vi fået lavet hjemlås der. Det sidder fast med sådan nogle runde ting der. Det samme gør bagklappen, fordi det er en carbon bagklap. Så der er desværre blevet nødt til at lave det, fordi at selve låsen ikke passer i, for der ikke er blevet skåret og bla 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 så videre til det. Så det har jeg egentlig ikke forværligt givet at rode med, fordi at det... Ja. Det er jeg ikke ekspert nok til.
Så det bliver sgu super fedt det her. Men jeg tænker næsten lige, vi bliver nødt til at prøve at unpack. I hvert fald noget sideskørt og noget kofanger, og så prøve at sætte på bilen. Og så se, om hvordan det lige passer, og hvordan vi lige skal... Jeg tror, der er noget fedt, men fordi det var der med de skærme her fra Origin Labo. Der skulle man skære lidt, og jeg tror ikke, det her... Jeg tror, det her det skal skæres, eller også skal kofangeren skæres. Jeg har sgu slive her, for at kunne få et blinklys ind. Ja, totalt dårlig kvalitet i forhold til, hvor meget man betaler for det pis. Så hvis vi køber testrammen, køber vi i hvert fald ikke derfra. Det er det, jeg kunne vurdere. Men nej, vi prøver lige at pakke noget af det her ud, og så ser vi. Nå, blokken! Prøv lige at se det der. Den sidder på ingen måde rigtigt, for som jeg frygtede, så passer det her HT. Men det er på grund af forskærmene. Jeg er 100% sikker. Jeg kan ikke få... På grund af det der lort, det de har lavet, jeg forstår det ikke. Hvorfor man laver noget så dumt, altså. Men der skal vi lige finde slivning, lave noget slivningsarbejde. Men ellers så det der ikke også. Fuck, det bliver sejt. Det bliver fucking hårdt det her. Det er det jeg kan vurdere. Jeg tænkte næsten at jeg vil lave det en eller anden form for quick release system, så jeg hurtigt kan klikke forkofangeren af og på. Fordi som alle nok ved, så bliver den nok ret lav. Så det vil være det nemmeste. Men ja, det er gode, at sideskytterne, de kommer der til at være nemme nok at fitment til, pas til, tilpas, hvad man nu siger. Men det her, det bliver sejt. Det bliver mega sejt. Men jeg prøver lige at undersøge lidt, hvor meget slivningsarbejde og bla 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 og så videre, så vender jeg tilbage. Vloggen. Bagkofangeren skulle lige have lidt med en vinkelsliv og lige have skæret nogle hjørner af, som I kan se, det er der. Det skulle lige have skrevet sådan to af, men altså, er I klar? Prøv lige at se det der. Er du gal? Hvor bliver det her fedt, hva'? Altså, jeg skulle næsten bare male taget video, og dørene hvide, så er hele bilen jo hvid. Med carbon. Ej, det der. Det kan man altså ikke gå galt med. Og lige, det er fordi, der skal den lige spændes, den er kun, kofangen er kun sat løsligt på, så derfor skal den skal lige spændes ind, så er den der. Men der skulle lige kottes det i hjørnet, for at den kunne gå ind over overfenders lappen, der er lavet i den. Og udstødningen presser lidt op på den, så den skal lige lidt sådan, ja, ned. Det er det, I ser. Der er det hele er i spænd der. Men altså, fuck mig, om det ikke bliver fucking hårdt det her. Nu åbner bagklommer. Det tegner godt med de her fittings her. Ja, det ender med en forklap i roden. Ej, hvor bliver det fedt det her. Jeg opdaterer lige pludselig. Nu skal vi lige. Jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg lige får kofangeren på foran. Nå, vloggen. Vi har monteret sideskytter og bagkofanger. Forkofangeren skal jeg lige bruge en ekstra hånd, så der venter vi lige på Michelle, hun engang kommer hjem. Men altså, prøv lige at se det. Det blev jo fuldstændig vanvittig, den bil her. Altså, hjulene de gør så meget på den, ikke? Og så med det her vilde, aggressive skørtsæt her. Se, lige for den vinkel her. Nu læner vi også lige op og kunne ind her. Det er så ondt, hva'? Fy for satan. Det kan et eller andet. Det er jeg altså ret fan af. Det skal nok blive en sprød bil, den her udstødning. Der tror jeg gerne, jeg vil lave det om, så der i stedet for en stor fed bagport, som der er nu, så gad jeg gerne have bare sådan to runde. Sådan rimelig solide runde ud. Det er lidt mere mig i stedet for det der Brian på der. Men altså, fuck man. Det er lige mig. Det er det altså. At have sådan noget fuldstændig japs drift look spæk Silvia her. Jeg kan virkelig godt lide, det har de her vilde kanter og i sideskjoldet og sådan noget dernede, hvor det altså det i stedet for alt bare skal handle om, at det skal være så perfekt og gå ned i sådan fine former, så kan jeg godt lide, der er mange der spartler sådan noget derinde.
Men det gider jeg ikke. Det synes jeg simpelthen ikke er pænt og dernede. Jeg kan godt lide, at de har sådan en kan. Men det her, det bliver super, super fedt. Det bliver mega fedt, når det engang er færdigt. Jeg er faktisk lidt i tvivl nu med farvevalg. For den er faktisk ret fed hvid. Jeg altid gerne vil have en Silvia i hvid. Også fordi man bare kan se detaljerne på den. Men jeg tror sgu, at den... tror ikke, den skal være hvid. En dag måske, så vælger vi at få den hvid. Men til at starte med, så bliver den ikke hvid. Jeg kan faktisk ikke huske, om jeg afslører farven. Så hvis jeg har, så er der nogen, der ved den. Og hvis jeg ikke har, så ved I det ikke. Ja, så er det bare den her. Der skal vi også bare have kofangre på. Så der skulle jeg have forkofangre af. Sidskøttet, der sidder vi ikke engang nogen på, så de skal bare ud over. Dejligt nemt. Men der skal vi sgu lige have en manifold af, eller også så skal vi bare hælde lidt olie på. I ny og næ. Det er bare for lige irriterende. Men ja, det der, det bliver fandme godt. Og kæft, hvor jeg glæder mig. Og så er slut den her måned, når der får den farve. Så bliver den folieret. Så I kan jo gætte på, hvilken farvefolie vi skal have. Så skal jeg lige finde nogle nye lygter og nogle nye blinklys, fordi de er krom sølv. Halløj, så jeg vil gerne have sorte lygter. På kameraet ser de virkelig sort ud, men i virkeligheden der er de altså krom og meget, meget slidte. Så det skal vi lige have lavet om. Ej, det bliver fandme fedt det her. Bare stå og kigge på den nu. Det kunne jeg altså godt. Jeg kunne godt bare have en seng lige her og bare kigge på den. Men ej, jeg tænker bare, at vi opdaterer, når Michelle hun engang kommer, sådan så vi kan få forkofangeren på. Så det er en plan. Vi opdaterer. Okay, vloggen. Jeg fik lige skåret lidt af hjørnerne i bunden af forskærmene. Prøv lige at se der. Nu passer det fandme. Lige nu er det lige med hjælp af træstubber, det bliver holdt op, for da jeg har ikke lige spændt den fast, ikke? Men prøv lige at se. Hvad? Fuck. Hvor er det hårdt. Det der, ikke? Det kan jeg godt vurdere. Det er fucking sejt. Altså... Herovre der sidder den ikke lige så pænt. Den der træstup derovre var lidt højere. Men altså... Fuck. Hvor bliver det sejt. Synes næsten vi skal opdatere. Denne gang opdaterer vi rent faktisk, når Michelle kommer. Så vi får hendes reaktion på, hvad hun synes om den. Ej, hvor er det fedt det her. Jeg skal næsten også lige hente min mor. Det tror jeg også vil være ret sjovt. Vi opdaterer. Nå, vi skal have en eller anden reaktion. Det bliver vi nødt til. Så det må blive det næste klip. Det... Fuck, man. Vi har fået vores første offer. Nu må du gerne vende om. Nu må jeg gerne vende om. Det er bad. Er det ikke fucking hårdt? Det er bad. Det ændrer bare hele bilen, for at se. Altså, og den er lidt fed, hvis man bare fik den hvid. Det ville være ret hårdt, hva'? Den ville være fed i hvid, ja. Så det er sådan dig ud, så den ikke kan farve. Altså... Det er... Prøv at se hernede bagfra også, med bagkofangeren. Bagkofangeren har jeg faktisk skruet fast nu. Og sideskønnerne. Forkofangerne er en stik er skruet fast. Alt andet er skruet fast på bilen. Altså. Den er fucking sej. Der skal en anden udstødning på, synes jeg. Ja. Der måtte gerne komme sådan noget. Jamen det er det. Den står heller ikke rigtigt. Det er fordi udstødningen er tippet, fordi motoren den står faktisk lige der. Det tænker jeg ikke over. Nej. Er det godkendt? Det er chef. Det er fucking sejt, det her. Nu er Michelle kommet hjem. Hej. Hvad synes du? Ja. What do you think? Er det godkendt? Det var godt nok en meget dårlig reaktion. Hun ved slet ikke, hvad hun skal kigge på. Nej, ikke til at starte med. Men det er fordi, det eneste, jeg kunne tænke på, var, at hver gang jeg bremser, så blinker min bil til højre. Ja, okay. Har jeg lige fået det ud af? Jeg har taget en flot video af det, hvor jeg sidder og bremser, så sidder den bare og blinker til højre. Så det virker ikke rigtigt. Sådan er det egen 36. Det er bare lort. Men ja, er det ikke... Er det ikke bad til den? Jo. Det er meget pænt at sammen med den. Så giver det mening. Ja. Nå, så det er jo godt nok. Så skal vi bare unpack til den der nu. Måske nogle store børkses, det var i. Ja, det er
De var altså tungere bag hernede, Michelle. Det tror jeg gerne. Nå, jeg vloggen! Det bliver lige fældet mit eget bodycam der. Jeg er faktisk på en sponsoreret Celsius. Nej, det er jeg ikke. Men hvis de gad sponsor mig, så vil jeg blive virkelig glad. For de smager. Det er jo lige, vi ikke kan få dem i Danmark. Men det smager virkelig godt. Og så har jeg lavet en snap om, at Michelle hun er kørt galt i den lyserøde. Hun har kløvet lidt dårligere med 100 km i timen frontalt. Ja, så det var knap så heldigt. Men utrolig nok er hun verdens heldigste person. Fordi at alt hvad der skete var en lygt, der knækkede nogle beslag og sideblink. Hvordan man kan være så heldig, det ved jeg ikke. Og så har jeg også, det kan vi lige gøre sådan her. Så har jeg også lavet det. Gør lige sådan her. Så der kommer noget power på. Så vi også, så skal I bare se her. Der er kommet hjerteblinklys, eller hjertelygter på. Det var det, det hed. Ikke blinklys. Prøv lige at se der. Det er sgu da sejt. Så kan de blinke alle mulige farver og alle mulige måder til lys. Alle farver. Om det er lysrød, eller om det er hvid, eller det der, det er jo bare køreposition, ikke? Så er det jo selvfølgelig hvidt. Men ja, sådan lidt mere pide. Den har fået sådan en luksus E36 grill dernede på os. Helt nye lygter, som Michelle så har smadret, efter hun kørte ind i Dodger. Det knækkede jo så i beslag. Der. Der. Og så det, der holder blinklyset der. Men ja, hun kløbte det. Klokken rent 100 km i timen, cirka ish. Og Dodger blev kastet hen ad vejen. Og det er alt, hvad der sker. Altså, jeg forstår det ikke. Verdens heldigste person, det er Michelle nok. Det er, at der ikke er mere at se, det forstår jeg ikke. Ingen gang alt det henne, det er bukket eller noget, som det normalt viser ved at være. Vangen er fin. Så verdens heldigste person, det er i hvert fald Michelle. At der ikke skete mere. Så det må være godt til hende. Men ja, lige nu der har vi, eller hun har faktisk lavet det. Lavet, så lygten sætter rigtigt igen. Så skal hun lige have sat blinklyset fast igen. Det bliver nok med noget strips, tror jeg det var. Så skal jeg lige tage mig sammen og købe de der holder til hende. Det kan jeg ikke engang, for de sidder ikke på. Nå, der må du bare se, den sidder derovre. Hvad? Jeg opdaterede lige vloggen om, at du har kørt galt. Ja, men jeg har lavet den. Har du renset blinklyset? Ja, det har du. Ja, der sidder lidt og rådder dyret. Ja. Nu er det væk. Så det er, og så opdaterede lige om dine hjerter. Ja, det ene er faldet ned. Ja, det ene der sidder ikke så godt med. Men det er efter, du har kørt ind i noget. Så alt hvad jeg giver Michelle, det ødelægger hun. Hun har ødelagt min fæld. Hun har ødelagt mine lygter. Ja. En ting ved vi, det er, at hun ikke kommer til at køre S14. Nogensinde. Nej, det havde jeg heller ikke tænkt. Hun kommer heller ikke til at køre S13 mere. Hun kommer heller ikke til at køre 36 mere. Hun kommer faktisk slet ikke til at køre andet end den lyserøde, fordi... Åh, oh, okay. Så hvem skal ellers køre 13'eren? Ikke dig i hvert fald. Okay. Så det er jo godt nok. Men ja, der er sgu ikke så meget med at lave lige nu. Kofangen, der skal vi lave quick release. Vi skal have... Jeg regner faktisk med, at bilen den er 110% klar og færdig. Her i slutningen af måneden, så skal vi lige selvfølgelig have købt lygter, men det er en mindre sag. Men farve, bodykit, højde, alt, motor, skulle være fuldstændig i orden. Start næste måned. Håber jeg i hvert fald lidt på. Det er en plan. Det der, der skal jeg lige finde ud af, om jeg vil skifte farven helt på den her bil, eller om jeg bare beholder den i rød. Men ja, der skal i hvert fald have afmonteret en forkofanger. Hvordan man indgør det på sådan en her. Og en bagkofanger. Sidder der ikke en bagkofanger? Jo, der sidder en bagkofanger på. Sideskytter er jo dejligt nemt, fordi de skal bare klaskes på egentlig. Bagkofangeren af og forkofangeren af, så skal det bare på. Men altså, hold kæft en collection her. Vi har Andreas' sindssyg bil, mine sindssyge biler og Michelles lyserøde lort. Ja. Det gør jeg sgu. Nej, det bliver sgu godt. Som vi kan se her på banneret, så er det faktisk fuldstændig det bodykit, jeg har til S14'eren. Jeg har også de lygter lige der. De sidder inde på kofangeren den. Så de skal egentlig bare skrues af, og så skrues over på her. Men det er jo nemlig på sådan en her, der sidder blinklysene dernede. Hvilket ikke giver mening, for jeg troede det der var blinklys, men det må så være noget andet. Det ved jeg ikke. Det er japansk, det er ikke noget, der skal give mening. Så det skal nok blive godt, det hele. Det her driftprojekt, der har vi sat lidt på pause, må jeg nok indrømme, men det er kun fordi, at jeg drømmer ikke om at køre drift. Det er en hobby for mig,
Og mine drømme er lige her. Begge, alle tre faktisk. Er det faktisk. Det her batteri, der skal på den her? Ja, det er det røde batteri. Hvis der er strøm på. Der sidder sådan en powerknap på den, så du ser, hvor meget strøm der er på, hvis du kan finde ud af det. Kvinder om værktøj. Det er det, jeg gør det. Uha. Nå, jeg skal lige hjælpe Michelle. Og så opdaterer vi. Nå, vloggen. Det jeg kan vurdere, det var alt for den her video her. Der er sgu ikke mere at filme, der er ikke mere content at give af. Der er ikke mere at lave, eller der er masser at lave, men jeg gider ikke at lave mere. Det er det jeg kan vurdere. Michelle hun laver bare stadigvæk sin bil. Den er sgu blevet fikset med hammer, strips og sved og tårer. Specielt tårer. Nej, den er sgu, den er fin igen nu. Der er blinklys og det hele. Så det er godt nok. Den er virkelig beskidt. Jeg har slået mig, som altid. Men tusind tak fordi I har set med. Smid lige et like og subscribe til kanalen, fordi det hjælper en hel del. Skriv lige hvad I synes om bodykit til S14'eren. Altså, er det fedt eller hvad? Og så skriv lige, hvis I mener Michelle hun er lige så heldig som jeg mener, så skriv lige, at hun er heldig i kommentaren. Det er godt nok vildt. Jeg har været ude at spille lotto, så hvis der holder en Lamborghini lige pludselig, så ved jeg hvordan. Men hvad? Prøv at se min ene hjerte. Så er det ikke fint? Nej, ikke i forhold til det andet. Okay, det sidder ikke mega fint. Det skal vi måske lige at fikse. Det gider jeg ikke at fikse lige nu, fordi jeg vil bare gerne op og slappe af. Jeg er oppe på arbejde. Men nok om alt det. Like, subscribe, og ses vi næste. I might sip out this bottle until it get hollow. Shit, I might sip out this bottle just drowning my sorrows. Drowning my sorrows, be better tomorrow. Cause these broken dreams is as hard as it gets. My nigga died at only 25, I'm thanking God for letting me see in 26. Shit, real shit, nigga, that's real shit.